Anthony, du slog igennem i X-Factor, og nu er du tilbage i en anden musikkonkurrence. Kan du fortælle lidt om, hvordan det er gået til, at du endte i Melodi Grand Prix? Jeg blev spurgt, om jeg ville synge den her sang, og så gav jeg så mit bud på sangen. De endte med at kunne lide det, og nu er jeg her, og jeg glæder mig rigtig meget til at kunne stå på scenen og synge det. Ja. Og hvis man nu sammenligner X-Factor og Melodi Grand Prix, hvor stor er forskellen egentlig? Føler du, du kan bruge lidt af erfaringerne fra X-Factor? Man kan helt klart bruge erfaringerne, vil jeg sige, med hensyn til at stå på scenen og præstere og fra uge til uge ligesom være i det her pres, og at folk skal stemme på en. Så det kan jeg sagtens tage med mig, men jeg tror, at det her det er lidt mere internationalt. Mere på den store scene, vil jeg sige, at der er mere fokus. Og det er vigtigt virkelig at præstere, fordi det er en nat, der gælder. En præstation, så det er crunch time. Hvordan tror du, du har det på scenen, eller når du står på scenen i morgen aften? Jeg tror, jeg kommer til at være rigtig, rigtig nervøs, men samtidig rigtig spændt og glad for, at jeg kunne repræsentere Danmark og forhåbentlig gå videre og sende os i en finale i Eurovision. Ja. Og nu snakker vi lidt om X-Factor. Efter X-Factor, så var du blandt andet i Los Angeles og indspille en EP. Hvad har du ellers lavet, siden vi så dig sidst? Hvad jeg har lavet? Jeg har arbejdet i USA nu, i snart et år og et par måneder, hvor jeg har hjulpet en dansk virksomhed op, som hedder Dr. Smooth. Men jeg vil rigtig gerne tilbage til musikken, og det gør jeg så til mig, hvor jeg flytter tilbage til Danmark og giver 100% i musikken og fokuserer på det. Men ellers har jeg ikke lavet så meget med musikken indtil videre, siden dengang. Hvad fik dig til at vende tilbage til musikken nu her? Jamen, det er det, jeg elsker at lave. Og man kan helt klart mærke på ens humør og ens livsglæde, at hvis der mangler det, man elsker, så er man ikke sig selv. Så jeg føler, jeg skal tilbage til, hvad der virkelig er vigtigt for mig i mit liv, og hvad der skaber en kæmpe glæde, og det er musikken. Sidste gang vi så dig, der var du del af en duet, ja. Og nu er du med i Melodi Grand Prix'en helt alene. Helt alene. Hvordan bliver det alene at stå alene på scenen? Jamen, det bliver en ny oplevelse for mig. Det har jeg ikke prøvet op til nu. Men jeg stoler på mig selv. Jeg føler, at jeg er vokset som musiker, og jeg er klar til at stå alene og kunne fyre den af. Og hvis man så kigger lidt på Grand Prix-historien, nu skriver vi jo på sådan en Melodi Grand Prix-fanside. Yeah. Har du så en favorit fra enten Melodi Grand Prix-historien eller Eurovision? Det er Brødren Olsen, Smuk som et stjerneskud. Det er absolut min favorit. Jeg kan huske, da jeg var lille, der hørte jeg den overalt, og jeg var til Langelands Festival, og da jeg var helt lille, der elskede jeg den sang. Ja. Og de skal faktisk spille i morgen aften. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg glæder mig. Det vidste jeg ikke, så nu får jeg lov til at møde dem, jeg altid har ønsket mig at møde. Ja. Og så et sidste spørgsmål. Hvorfor skal Danmark stemme på dig i morgen aften? Jamen, forhåbentlig. Så jeg synes, at jeg har et rigtig godt bud på en sang, der kan gå langt i Eurovision. Og jeg synes, det handler om, hvad vi kan gøre på den lange sigt. Så hvis det er, at Danmark føler, at det er godt nok til Europa, så synes jeg, at I skal stemme på mig. Held og lykke i morgen. Tusind tak.